Og jeg står sammen med valgsekretær Ina. Hvordan er det gået indtil nu? Jamen, det er gået super godt. Altså, det, der er lidt anderledes i dag, det er, at folk har valgt at komme her lidt sent. De er ikke kommet i en lind strøm, som de plejer. Men det kan vi også håndtere. Så må vi være lidt vakse med at få dem hjulpet på plads. Og noget andet, som vi har oplevet som lidt anderledes, det er, at vi har også nogle vejledninger hængende inde i stemmeboksene. Dem skriver folk på den her gang. Det er sådan noget med 9-11 er en løgn, og stem ja eller stem nej osv. Og det er vi nødt til at så pille ned eller fjerne, fordi det er jo noget agitation på en eller anden måde. Vi har godt nok mærket, at I jo hele tiden inde for at, at kigge efter, at der ikke står noget derinde. Det er altså folk, der synes, at de vil benytte lejligheden til lige at komme af med et eller andet statement. Der var for eksempel en, der havde skrevet, at 9-11 det er USA's egen skyld og andre af den slags ytringer. Ja. Og hvad gør I ved det? Jamen så tager vi den ned, og så prøver vi simpelthen at fjerne det. Og ellers så har vi heldigvis nogle ekstra liggende, ikke? Men vi begynder at løbe tør for de ekstra. Så... Og så ved jeg jo også, I holder jo hele tiden løbende øjne med, hvor mange der har stemt her. Sidste gang, der var et EU-valg her, der er nået stemmeprocenten op på lige over 50. Hvordan ser det ud nu? Jamen lige nu, der er vi næsten op på 48%, så der er jo god tid tilbage, og der plejer at være travlt her den sidste halvanden times tid, så vi regner helt klart med, at vi står den rekord. Altså, der er alt muligt grund til at tro, at den kommer højere op end sidste gang. Det tror jeg helt sikkert. Tak skal du have, du skal tilbage til arbejdet. Ja, jeg kan måske